vi ikke. Fordi ham, han er nået at være lige midt i blandt os, når vi synger ham, og når vi retter vores fokus på, så er han nået. Og det er det, du oplever. Det går, hvis det er meget nyt, så tænker jeg, åh, jeg har bare en god fred her. Jeg kom ind i vores hus for ikke så længe siden, og jeg siger, åh, hvor er en god fred. Jeg har en afbrug, han hedder nu Jesus, det kan også være, at få lov at få plads i vores hus. Og derfor kan man mærke hans fred, som han er nået. Den er der, hvor vi bor. Men egentlig var det, vi taler om i dag, det har de allerede sunget om. En del. Men det er egentlig min far. Og jeg starter lidt et andet sted, som du tænker nok, hvor jeg vil have med det der. Men det finder du ud af, tror jeg, håber jeg. Men hvis vi nu forestiller os en vanvittig ISS, som vi hører en del om i medierne, inspireret muslim, fløjer gennem et julemarked, som det skete for ikke så længe siden i Frankrig. Så senere så hører man ham, det der er i hvert fald mærke til. Hans mor, som han har fundet, hun hylder og skriger og græder helt ud af den selvfølgelig. Han var sådan en god dreng. Han var min søn. Han var så sød og kærlig. Ja, hun forstår det ikke. Vi har hørt det igen og igen, jeg har hørt mærke til det flere gange, at man, så finder de forældrene, det er også sådan lidt, men det er det her, men jeg ved ikke, om I så for nylig også den sygeplejerske, som har været en tæmme del af ham, som er blevet dømt for, at stå i hvert fald tre mennesker hele på hospitalet. Jeg så udsendelsen her for nylig, hvor hendes forældre sover med. Jeg kan næsten ikke forstå, hvordan de kunne, men det gjorde de altså, for de forstår det bare ikke, hun må da være uskyldig. Det kan da ikke passe, hun er sådan en god mor, og så videre, så videre. Alle de ting, som de nu har oplevet hende som, vores datter, der er vist ikke så meget, der kan stå. Mors og fars kærlighed, og det er faktisk det, jeg vil have frem til, ikke også? Der er nok ikke så meget, der kan slå mor og fars kærlighed til en. Jeg fornede, der var fint, Anders han fik lov til at blive af mor og far. Det er så godt, ikke også, at have en mor og far. Jeg elsker også mine børn, og det er jo det, man kan tale ud fra. Jeg elsker mine børn så meget. De er en gave for Gud. De betyder så meget for mig. Og jeg vil gøre, hvad jeg kan, for at de har det godt og glade og lykkelige. Jeg vil rigtig gerne give dem gaver, og jeg vil også gerne have det at sætte dem efter med, for det betyder rigtig meget for mig. Jeg kan huske, at Josefine, hun var lidt yngre end i dag. Hun var meget noget mindre end 25, men i hvert fald, så var det tit, jeg sagde, min datter. Og så sagde hun, min far, ikke også? Det gjorde bare godt, det gjorde. Det var bare godt. Det gør desværre ikke mere, men jeg kan huske det nu. Men det er i hvert fald godt, at man har det her forhold til sine børn, ikke også? Min far og min datter eller min søn. Det gør noget godt ind i. Det kender jeg også, at de her børn, eller i hele taget folk, der siger, at de godt kan lide jer. Det gør bare noget godt ind i, ikke også? At få at vide, hvad der er elsket. Og vi har stor kærlighed til vores børn. Og samtidig så må vi bare erkende, at vi er mennesker, der laver fejl. At vi ikke altid står til. Og vi ikke altid gør, hvad vi har lovet børnene. Ja, de laver da også fejl indimellem, selvom det ikke er så tit selvfølgelig. De er ikke altid så søde, som vi ser dem i dag. Men faktisk så oplever jeg også, og det tænker jeg fint faktisk også om på mødesmødet i fredags. Det her med, at jo mere man kender sin far, og ved, hvem man er i ham, jo mindre lægger man mærke til andres fejl. Ligesom man ikke lægger mærke til mine fejl. Og det er jo bare fantastisk. Man begynder at se de gode ting, der er i mennesker. Se det, som han har lagt i de mennesker. Man kan se guldet, som jeg skal nu kalde det. Det kan man se i andre mennesker, i stedet for at man ser et fejl. Man kan ikke blive sådan en fejlfinder. Det kender vi godt, de mennesker, der altid kan finde fejl. Men man har det bare ikke godt selv, og de andre har det selvfølgelig heller ikke. Men det der med at være en guldfinder i stedet for, det gør bare noget godt inden. Så jeg beder om, og jeg prøver på at se mere og mere Jesus i dig, og Jesus i de mennesker, der er med. Og så er der jo en, der aldrig fejler. En, som aldrig lover mere, end han kan holde. En, som altid står ved sine løfter, og dem er der mange egentlig. Tag Bibelen, den er godt nok tyk, ikke også? Der er rigtig mange løfter, han står ved. En kærlighed, som aldrig er selvisk, og som aldrig står. Det tror jeg, det giver jeg ikke så andre selv i hvert fald. Jeg kan ikke sige, hvem så tænker bare, at jeg spiller. Åh, man, kom over det også. Men det gør han ikke. Så tænker han aldrig om os. Lige meget, hvordan vi ellers opfører os, eller hvad vi gør. Guds kærlighed, din himmelske fars kærlighed, den er bare, ja, han elsker dig og mig så meget, at han var villig til ikke at slå andre ihjel, som vi startede med, men han var villig til at lade sin egen søn gå hele vejen til en af de mest, har jeg fået fortalt, jeg har ikke prøvet, drablige måder at blive slået ihjel på. Og vi bærer korset, der er nogle af os, der er kors på, som et smykke, og det er et flot smykke, synes jeg også, et godt i korset. Men det er faktisk en af de mest forfærdelige, smertefulde henrettelsesmetoder, der findes. Så det, du faktisk har om halsen, det er faktisk sådan en henrettelses... Det er ikke den elektriske stol, men det er faktisk noget, der måske en halv værre, ikke også? Og det er ikke, vi skal have det på, men det er faktisk det, der. Det var det, Jesus gjorde. Det var for at fortælle noget om, hvor vildt det var, det Jesus han gjorde, da han gik til korset. Når man først tænker det her, han er jo ikke den eneste, der er også andre, men han har gjort det for os. Efter at have været slået og ydmyget og plaget og pisket, sparket måske, og have båret de her store, kæmpe kors en lang vej hen til det sted, hvor man skulle, for det var altså ude på byen, man skulle korsfæstes.
efter at have blevet slået med, eller der var blevet slået skarpe lange søm igennem ens hænder og ens fødder, så hænger man jo der i solen. Og jeg ved ikke, om I har, jeg har været i Jerusalem, og når det er sådan, der sommer der, så er det altså rigtig sommer. Så der har været stejlet helt ordentligt alt det her. Til at begynde med, når man hænger der, så er, er der måske lige netop kræfter til, man, selvom man er navnet fast, at man kan løfte en lille smule på den klods, der er sat under ens fødder. Men som kræfterne de svinder ud, så må man bare hænge der, og til sidst så bliver man faktisk kvæl. Det er jo bare for at beskrive, hvor voldsomt det er, det han har gjort for os. Men det, der er specielt ved Jesus, det var, at han blev ikke kvæl. Fordi der er nemlig ikke nogen, der kunne tage hans liv. Han gav det helt af sig selv. Så han råbte, det er fuldbragt. Og så udåndede han. Hvilken kærlighed at lade sin egen søn gå op på et kors på den her måde, på den her forfærdelige måde, og så bære alt det, som vi kan komme ud for, med op til det. For alle vores fejl og mangler og tåbeligheder. Alt det, vi mennesker har hængende over os på grund af Adam og Evas fald, og så det, vi selv har fået til i tanker og handlinger og snak og hvad vi ellers kan finde på, det bare det op. Jeg hørte, jeg sagde det her, but God, men Gud. Og det er det, vi gør. Men Gud, han gjorde noget med det. Vores far, han ville så gerne, at et hvert menneske, det er altså også mig, jeg ved ikke, det er dig, det er hvert et år, det må det være, et hvert menneske har mulighed for genoprettelse, har mulighed for at være sammen med ham igen, og har mulighed for at kunne være hans barn. Guds eget barn. Så han gav sin søn til at dø for os. En søn, som var står der i Bibelen, han var uden den mindste fejl. Uden den mindste, han gjorde ikke noget forkert. Han døde for mig. Og det vil jeg kalde den ultimative, uforbeholdende kærlighed. At give sit liv for en anden, som ikke engang har fortjent det, det er noget, og det er kærlighed. Og det er Jesus. Jeg glemmer aldrig en gadepræst, som hedder Johannes inden fra Vesterbro. Han fortalte den her historie, den vil jeg gerne gengive. Den har jeg faktisk vendt tilbage til nogle gange, for jeg synes, det fortæller noget om det her. Han besøgte en mand i Vestre Fængsel, som havde slået sin far ihjel. Og det ved vi jo godt, det er forkert, det er ulovligt, det er ikke okay, det må man ikke, og så videre, hvad man nu vil sige. Men han sad nu der og kæmpede med den her skyld og skam, den her mand. Og Johannes han var kommet ind for at besøge, hvad han får lov til. Og han vil gerne fortælle manden, at der er tilgivelse, der er en ny start, der er noget, hvis man giver sit liv til Jesus. Men han vidste også godt, at hvis han bare sådan i anførselstegn sagde til manden, at han skulle give sit liv til Jesus, og så ville han blive tilgivet, så ville manden sige, det er simpelthen for lidt. Så han sagde, fordi han vidste, at manden synes, at han til sig selv skulle gøre noget for at fortjene sin tilgivelse og forsoning. Hvis du nu bliver bedt om at kravle på din hæl til Roskilde tilbage igen, hvad så? Så har han gjort noget. Det ville betyde, at han på en eller anden måde dog havde gjort noget for ligesom at vise, at han fortrød det, og for at sone sin skyld. Men Johannes sagde til ham, der er en, som har taget den tur for dig. Der er en, der har gået vejen for dig. Ligesom der er en, der har taget alle vores fejl på sig. Og hans navn er Jesus. Og det er derfor, vi snakker så meget om Jesus. Ja, vi synger om ham, og vi fortæller om ham. Fordi alting er i Jesus. Min mor, som nu er død for nogle år siden, det er også en ting, der dukker op for mig en gang imellem det her, som jeg vil fortælle dig. Hun kunne simpelthen ikke forstå. Hun havde selv oplevet 2. verdenskrig. Hun havde oplevet, hvordan tyskerne invaderede Danmark. Hitler, hans ødelæggelser og drab og forfølgelser. Hun kunne ikke begribe, at hvis han, som hun synes var forfærdelig menneske, hvis han i sidste øjeblik før han døde, bad om tilgivelse, så ville han få det. Tilgivelse og frelse, det er jo ikke noget, vi kan gøre fortjent til. Ved nogen form for opførsel, eller måske mange på samme. Det er ene og alene med nåden, og er kæmpe kærlighed til hver menneske. En hver, som vil tage imod den gave, kan tage imod. Og nåden har det navn, som hedder Jesus. Når vi først har inviteret Jesus indenfor, til at komme ind i hjertet, så er vi Guds børn. Og fra det øjeblik, der ser vores himmelske far på os, gennem sin søn Jesus. Så når han ser på dig, så ser han ikke på de fejl, du har lavet, så ser han Jesus, og så ser han dig lige, lige igennem. Det er fantastisk, ikke også? Helt fejlsfri, helt skyldsfri, det er sådan, han ser på dig, når du har givet dit liv til ham. Det er noget. Det vil sige, der er en anden, der har taget det selv for dig, og det er kærlighed, og det er helt ufortjent. Og det er absolut en gave, som du kan bare sige, yes, tak, den tager jeg. Og det giver så fred, og det giver frihed. Det står faktisk, hvis man selv skal sige det kort, så kan man sige, at Bibelen er kogt ned, sådan, skal vi groft sagt alligevel, men i Johannes 3:16, så står det sådan her. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Gud han elskede. Han elskede verden, og det vil sige dig og mig. Der er ikke nogen, der er sat ud for. Og det er endnu mens vi ikke kendte ham, eller vi ikke vil have noget med ham at gøre. Der er mange mennesker, der fornægter ham, og siger, at han ikke eksisterer.
Han elsker dig alligevel. I Romerbrevet 5:8 står sådan her, at Gud viser sin kærlighed til os ved at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Det vil sige, at enhver tager imod. Og så kan jeg bare nævne nogen, som vi måske kunne synes til fæle ud. Det var Hitler, Saddam Hussein og Osama bin Laden og andre diktatorer og hvad hedder det, terrorister. Men hvis de kalder på Jesus, ligesom et hvert andet menneske, så tager han imod. Alle og enhver, uanset baggrund. Og hvis vi gerne vil have bibelsk belæg for det, så kan vi bare se på Paulus. Han forfulgte de kristne, han stod med hjælp, han stod ved fængsel, han blev pisket, hvad ved jeg. Da han mødte Jesus, så blev han helt nyt. En helt ny skæbning af det gamle på vores liv. En mægtig menneske. Så kald på Jesus at få en ny begyndelse, få en ny start. Vi tilgivet, og så oplever hvordan den byrde, som måske ligger ind over dit liv, den bliver løst af dig. Det er som at smide en rygsæk af. Sådan er det at tage mod Jesus. Fordi alt det, der er ligget, det kan du give slip på. Der er én vej til Gud. En vej til noget, en vej til tilgivelse. Der er altså kun én vej. Jeg er ked af at sige det. Der er nogen, der siger, at der er mange veje, mange veje fører til Rom. Nej, det er ikke det, der står i Bibelen. Der står der én vej til Jesus. Og der står sådan et blandt andet i Apostlenes Gerninger. Enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Enhver, som påkalder Jesu navn, hver, der siger Jesus, skal blive frelst. Og Romerne 10:9, det er den, som jeg rigtig godt kan lide, for der står nemlig, hvordan? Der siger, for hvis jeg med min mund bekender, at Jesus han er Herre, og i mit hjerte tror, han er oprejst fra de døde, så skal jeg frelses. Og så hænger jeg det. Det er vejen til det. Det bliver jo ikke være mere kompliceret. Så siger du, det gør det, så er du blevet Guds barn. Så er det, du kan sige, min far. Og det er så med alle de rettigheder, med alle de forpligtelser, der er i det at leve i en familie. Fordi faktisk så er du blevet en del, Lene sagde det også til at starte med, du er blevet en del af Guds familie, og den er faktisk kæmpestor. Jeg synes, det er rigtig sjovt, når man rejser med andre kristne, så er det som om man bare, der er bare noget, vi har til fælles, og det er der også, for vi er familie. Selvom vi måske ikke lige har kendt hinanden og mødt hinanden før. Det er helt fantastisk. Gud har skabt dig, men du kan blive så langt mere end bare en skabning. Fordi, som jeg siger, du kan blive hans barn. Og han har jo skabt, han har skabt universet, han har skabt jorden, og alt der er på den. Og hvis vi sådan tænker over, hvilken perfektion, en præcision, solen, månen, planeterne, nøje afpasset. Det er ikke sådan, at månen kommer forbi hver anden time, og så hver tredje time, og hver otte time. Det er nøje afpasset, så det kommer på bestemte tidspunkter, timing, en bestemt cyklus, forår, efterår, sommer, vinter, tider og timer. Der er ikke noget, der er tilfældigt. Der er heller ikke noget, der siger, at vi ser lige, hvordan det går, vi prøver det lige af. Nej, det er meget præcist og nøjagtigt. Vi har alle muligheder for at lykkes, når vi holder os til ham og hans vilje og plan. Selvfølgelig har vores jordiske far sådan en vis indflydelse i og med, at han jo på en eller anden måde har været med til, at jeg kom til verden. Men min himmelske far, han har tænkt på mig, for at han skabte det her, vi kan se omkring os. Det synes jeg vil. Der har du været med i planlægningen, du har været med på tegnebrættet, du er blevet designet, eller hvordan man nu kan udtrykke det. Så stor og almægtig, og samtidig min far. Meget nærværende, meget kærlig, og meget interesseret i, at netop du lykkes. Ikke bare at vi lykkes, men at du lykkes. Og alt hvad der er tænkt om, det er tænkt for kærlighed. Vi kan nok godt nogle gange komme til at tænke på, hvordan kunne jeg lige slippe ud, når det var nemmest at måde godt. Så han har ikke tænkt. Og han tænker altid mere på dig, end han har tænkt på sig selv. Han tænker ud for kærlighed. Han tænker på, hvordan kan jeg gøre det godt for dig? Fordi Gud, han er kærlighed. Du er simpelthen skabt i kærlighed. Han har tænkt tanker for dig, ligesom en far. Og da nu har jeg nævnt det med universet og planeterne og sådan noget, så er det fordi, som alt andet i skabelsen, så er du skabt med nøjagtig samme perfektion og præcision. Det er det vildt. Så nu vi ser alt, hvordan der ting bare passer sammen, hvordan det bare hænger sammen, hvordan det spiller det ikke, så Gud, han har tænkt, det er på samme måde, der har skabt dig. Du er lige så perfekt, lige så fantastisk. Dine celler egentlig, de fungerer præcis lige så nøjagtigt som alt det andet, der bare fungerer i samspillet. Jeg kan jo godt sådan i biler, ikke? Så jeg kom til at tænke på sådan noget med bilfabrikkerne. De skaber også den sidste nye model, ikke? Vi ved også hvordan det sammen, at ofte når der bliver skabt en ny model, så er det fordi de følger børnesygdomme. Det vil sige fejl og mangler, som man sidenhen må få rettet. Sådan er det ikke også. Vi er skabt perfekte lige fra starten af. Der er ikke noget, vi lige skal ind og reparere, fordi der var et eller andet, der ikke rigtig virkede, fordi det var lige en svifter, den der. Sådan er det ikke med dig. Du er bare tomfingeren op, ikke også? Du kan simpelthen ikke blive bedre, du er. Der står i Bibelen, det er sagt på den måde her, at du er skabt i hans billede af livet. Altså som han er. Og selvom han er universets skaber, kan man sige, det store billede, så er han mega meget interesseret i dig. Og han ønsker bare, at du skal leve det fulde af det, han har planlagt, det han har tænkt for dig.
Og hvorfor kom Jesus til jorden? Hvorfor blev han til føde menneskeskikkelse? Det står faktisk i Lukas 10:22. Ingen ved, hvem faderen er, undtagen sønnen og den, som sønnen vil åbenbare ham for. Man kan sige, at der er en liste af ting, som er vigtige. Han kom for at dø på et kors, som jeg nævnte før. Han kom for at afsløre fjendens gerninger, står der også. Han kom for at sætte os fri. Han kom for at bringe Guds rige. Men man kan sige, at først og fremmest, så kom han for at vise os, hvem faderen er, hvem Gud er. Og den måde, han tænker på dig som sit barn. Jesus han sagde, jeg og faderen er et. Har du set mig, så har du set min far. Så derfor er det så godt at læse i sin Bibel, læse det nye testamente og de første fire evangelier. For der står nemlig en hel masse om Jesus. Så hvis du gerne vil vide, hvordan Gud er, så læs evangelierne, og så find ud af, hvordan din far han er. Når Jesus han gik rundt og helbredte, så viste han os, både på den tid, men også nu, hvordan far han er. Han viser os, at som en far på den her jord vil gøre, hvad der er muligt for ham, for at det skal gå hans barn godt. Sådan at han ønsker, at han det også bare. Sådan er han bare. Han er bare i stand til at gøre langt mere end jeg er. Jeg vil det gerne. Det er ikke altid, jeg rækker til. Men han gør det. Han vil det. Og han gik en dag i stedet for os. Sådan så vi lå en masse ting på forbi os. Et andet sted, hvor vi kan se, hvordan han er, det er i Lukas 7:37, hvor jeg lige vil læse et par linjer for jer. Der var en kvinde, som levede i synd i den by. Da hun fik at vide, at Jesus, altså at han sad til bords i farisæernes hus, så gik hun derhen med en alabastgruppe fuld af olie, altså noget dyr olie. Stillede sig grædende bag ham ved hans fødder, og begyndte at væde hans fødder med sine tårer, og tørre dem med sit hår. Og hun kyssede hans fødder, og salvede dem med olien. Hun havde hørt om Jesus. Hun havde mødt Jesus. Og hun vendte om og blev tilgivet. Der er ingen fordømmelse, og det er jo det, vi skulle lægge mærke til. Der er ikke nogen fordømmelse, når man vender om til ham, så siger han, du skal lige tage dig lidt sammen. Der er lige nogle ting, du har gjort, det skal du lige gå hjem og tænke lidt over. Han siger bare, kom. Og han fordømmer dig overhovedet ikke. Han viser sig på den måde, hvordan faderen er. Hvordan hans kærlighed til mennesker er. Og hvordan at de kan blive genoprettet. Den her kvinde må finde en ny start. En anden dag, der møder han en anden kvinde, der blev grebet i ægteskabsbrud. Det vil sige, at hun altså har været på besøg hos naboen. Det er jo ikke så smart, vel? Og hun stod så der foran, som I kender det, den religiøse selskab. Og de havde samlet sten op, og ville faktisk kaste sten på en lille sten. Men hun stod også samtidig over for Jesus. De havde taget med hende og stillet hende foran ham. Og så siger Jesus bare, for det første går han til vejen og begynder at tegne sanden. Og så går der lidt tid på, at de tænker, og så siger han bare, den er der uden skyld, skal kaste den første sten. Det kan vi godt lave meget, ikke også? Fordi vi vil gerne sådan pege fingre. Vi skal bare lige huske, at når vi peger fingre, hvordan er nu? Så er der tre, der peger mod os selv. Det er jo så lige ikke? Men så de blev stenene faldet, og så gik de igen. Og så vender Jesus sig til hende, og så står der sådan her i Johannes 8:10. Jesus rettede sig op og sagde til hende, kvinde, hvor blev de af? Var der ingen, der fordømte dig? Og hun svarede, nej herre, ingen. Så sagde Jesus, heller ikke jeg fordømmer dig. Gå og synde fra nu af ikke mere. Fuld af noget, fuld af tilgivelse, det er sådan han er. Det er sådan han ser på dig. Han møder også den blinde Bartimæus, som kom til at se. Han kom faktisk til at se på to måder. Han kom til at hans øjne, som havde været lukket hele hans liv, de blev åbnet, så han kunne se alt det fysiske her. Men hans øjne blev også åbnet, så han også kunne få lov at se Jesus. Og så kom han faktisk også til at se, hvad den tredje årsag, det var for, at vi kunne komme til at se. Så det var da fantastisk. Han var faktisk tre gange set her ved Nemos. Jesus er beskrevet som faderens tolk. Det vil sige, hvis du ser på ham, som jeg også sagde før, så er han hans oversætter. Vi har nogle gange ikke siddende her og oversætter til engelsk. Men faktisk er Jesus, han oversætter til dig, hvem vores far han er. Hvis han er jo ikke glemt at spille. Og hvad mere kan vi se om Jesus? Der er jo masser af ting, men jeg vil tage et sted mere med fra Apostlenes Gerninger 10:37, eller deromkring. Og hvad står der om Jesus? Han færdedes over alt, gjorde vel, og helbredte alle, der var under djævelens herredømme. Og dem, der fortalte, at de nævnte sig bagefter, at vi er vidner. Og jeg ved ikke, hvordan det er, men retssag, der er det rigtig vigtigt, at der er vidner. Ikke? Det er nogen, der fortæller om, hvordan det er rigtigt, der er sket. Så de lige fortæller om, hvad der er rigtigt, der er sket. Så de blev vidner, altså det her med Jesus. Han gik omkring og gjorde vel og helbredte alle. Hvad tror I så, han gerne vil gøre i dag? Og det kan vi gøre det samme. Han har jo ikke langt forskel på, hvordan han var dengang. Og den måde, han er på i dag. Og det står igen og igen. Jeg begyndte så at søge lidt på det på min bibel på computeren eller på internettet. Og det går bare igen og igen. Han kom
for at gøre godt. Han kom for at genoprette. Han kom for at tjene ind. Han kom for at give en ny start. Jesus har vist os, hvordan vores far han er. Og det er så, vi skal se på, men det er derfor, jeg tror, han ønsker at sige det. Jeg blev inspireret til det, da jeg kom til at tænke på det her med Josefine, der sagde min, eller jeg sagde min datter, og så sagde hun min far. Jeg tænkte bare, det er det forhold, han gerne vil have, du har til ham. Han vil gerne, at du vender dig til ham, så vil han kun vinder noget godt. Men jeg siger, hvordan kan der være så meget dårligt i verden, så tænker de jo helt pludselig noget, som om, at Gud han skaber krig, og han skaber ødelæggelse. Det er ikke det billede, du skal have. Han er kærlighed, han er nåde, han er tilgivelse. Det er ikke ham, der får de her ting til at ske. Det er ham, der har stjålet autoriteten her for en kort tid. Og han spejler lidt i net. Men han har ingen autoritet. Der er ingen råderet der, hvor vi tror på Jesus. Og det hvor vi ved, hvem vi er. Vi ved, han er vores far. Vi ved, han er med os. Og han har givet os masser af løfter til at stå på. Der kom en lille dreng med sin madpakke til disciplen. Der var en masse mennesker samlet. Der var 5.000 mænd og en masse kvinder og børn. Måske 25.000 mennesker. Og de har ikke noget mad. Men den her lille dreng, han kommer den lille smule hernede, så gav han til Jesus. Jeg ved faktisk ikke, hvordan han kom til at tænke på det. Han må være en del af Helligånden. Fordi det virker helt skørt at komme med sin lille madpakke til så mange tusind mennesker. Men han gjorde lige nok til det rigtige. Ligesom vi måske synes, vi har lidt, når det kommer i hans hånd, når det kommer i vores fars hånd, så bliver den lille bitte smule, den bliver til meget for rigtig mange mennesker. Det kommer til at have afgørende betydning. Når vi kender ham og giver den smule, vi har til ham, så kan det betyde noget ikke alene for dig, din familie, men det kan betyde noget for byen og for landet, du bor i. Så vent dig til ham. Jeg tror, han ønsker, at du skal få lov at opleve ham som din far. Både i dag, men også i den kommende tid. Tænk på ham som en far, der elsker dig. Lad være med noget, ikke noget som helst. Tag det billede fra dig om, at han elsker dig, han er med dig, han er for dig, og han ønsker bare, at du skal have det godt. Det er sådan min far hjemme, han er. Amen.